Hvordan siger man tallet 2 på japansk? Er det A, san, B, shi eller C, ni? Jeg tror nummer 1. Det var C, ni. Okay. Ni. Ni. Lotte. Så hvis de får 2 minutter. Ni. Hvad hedder Japan på japansk? A, nippon, B, kanji eller C, yamagata? B. Det er A, nippon. Hvor er du på bruden? Er det Kina? Thailand. Thailand, ja. Okay. 0-0. Jeg vil ikke dem. Ja. Hvad hedder møntfoden i Japan? Er det A, won, B, yen eller C, dong? C. B, yen. Okay. Ja, det går godt. Ja, kan man ringe? Kan man egentlig bruge en livlinje her? Ja. Jamen, der er kan ringe fantastisk signal herinde, så det kan I bare gøre. Ring rigtig igen. Du skal bare lade være at ringe til Lotte, ved jeg. Nej, jeg ved det ikke. Lotte, hvad betyder karate? A, fart og styrke, B, fri kamp, eller C, tom hånd? Det kan ikke være sådan et eller andet latterligt med tom hånd. Karate. Styrke. Ja. Du må også gerne hjælpe lidt. Det er jo ikke så meget styrke, er det? Nej, det er vel mere sådan noget, men det var også hurtigere styrke. A, fart og styrke, B, fri kamp, eller C, tom hånd? Det er jo ikke, det er jo ikke frit, tror jeg. Ja, vi skal se. Nej! Det er korrekt. Jeg vidste jo ikke, at det er åndssvagt med... Så hvad er tom hånd? Tom hånd. Så... 1-0 til Lotte. Ja. Så der er pres på nu, Stine. Ja, ja. Hvad nummer blev Japan ved sidste VM? Og det er altså for kvinder. Følg i A. A nummer 14, B nummer 15 eller C nummer 16? Du kan godt selv høre det, ikke også? Det spørgsmål, det er altså lidt... Ja, det er ikke meget hjælp, man okay, får. Okay, det kan være, du kan sige, at man kan få det fjernet. Ja, kan man fjerne 2? Eller 1? Kan man fjerne 1? Jamen, jeg vil fjerne 2, hvis du har givet et bud på først. Skal jeg give et bud først? Ja. Altså, okay, og så er det ikke det endegyldige? Jo. Nå. Det var 14, 15 eller 16, ikke? 14. Ja. Det er korrekt. Yes! Det er godt svaret. Ja. Lotte, du har matchbold. Ja, trækker fra nu. Japan har én gang vundet det asiatiske mesterskab. Hvornår var det? Var det i 2002, 2004 eller 2006? Det var det også sidste gang, det spørgsmål, tror jeg. Var det ikke? Nej, det ved jeg ikke. Det er så godt. 2002, 2004 eller 2006? Det er easy. Det vil have været noget tid siden, de har stået øverst på den skammel. Japan for delen 2006. 2004. Ja. Latterligt. Hvor mange mennesker bor der cirka i Japan? 100 millioner. Lotte griber den med 100, Stine, du har... Nej, det var for sjovt. Er der ikke valgmuligheder? Ja. Nej, det gælder om at komme tættest på nu. Nå, ej, Men skal Lotte også svare? Ja. Når du får lov at starte? Jamen... Det her, jeg synes, det er træls, at jeg skal starte. Ja, og man kan bare komme til at se rigtig, rigtig dum ud i den her. De er mange. Er det ikke det, vi siger? Altså, men det er fordi, man hele tiden tænker, Kina, der er mange. Ja. Og så derude er de... Og det kan godt være, at Japan ikke er så mange. Kan du ikke sige sådan, hvor mange nuller vi er oppe på? Nej, det kan du ikke. Så vi kan kun komme til at se dumme ud. Jeps. Hvad tror du, Lotte? Altså, I er imod hinanden, det er med på, ikke? Jo, men vi er også meget... vi er meget enige om ikke at komme til at sige noget dumt. Så hvis vi bare ligger i nogenlunde samme leje, så vil det være kanon. Jamen, de er jo mange. Men... Vi skal have et bud, Stine. Okay. Fuck! Så siger jeg... Ja. 150 millioner. Okay. Og Lotte? Vi smider den alligevel op. Okay, så siger jeg... Så kan jeg næsten bare sige 110, for jeg tror ikke, det er derovre. Så siger jeg bare 90. Jeg tror, det er langt under min... Nej, jeg siger 100 så, fordi det var det første, jeg sagde. Jeg siger 100. Tillykke til Stine. Det er løgn. Der er 127 millioner. Ej, er det mange mennesker. Okay. Sindssygt. Jeg troede faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så troede jeg, der var 90 stykker. 90? Ja.
127 millioner. Hvis du ikke havde sagt 100 til at starte med, så kunne jeg have sagt... Hvad som helst. Ej, hvor er det vildt. Ja. Fremhånd og tillykke med sejren, Stine. Ja, tak. Tillykke. Meget fortjent, ja. 2 millioner er afgørende. Sådan. Tillykke.